godt nyt til alle. Der har i den grad været godt nyt til alle i år. Johnny og drengene har netop spillet trioturen færdig. Det er så sygt, mand. 22 udsolgte koncerter ud af 24. Så det har været godt. Ja, og det er blevet til mere end 50 koncerter med både rockholdet på sommerens festival. Og altså med tremandstrioen på efterårsturné. Hvad ved jeg? Jeg kører på motorvej. Jeg vil hellere flyve i en flyvemaskine. Fantastisk koncert indtil videre, synes jeg. Det er rigtig god stemning og mange mennesker. Det kan snart ikke være bedre. God musik. Jeg synes, det er fantastisk at se, at de gamle drenge, de er bare i fuld hop. Altså, der er virkelig, virkelig gang i den, synes jeg. Jeg synes, de er ret sjove, og så der ved ikke, der er en eller anden med Johnny Madsen, med hans stemme og sådan noget, som er bare skide hyggeligt. Altså. Med hensyn til Knud og min guitarformåen, så skal der målfoto til. Vi har oplevet nogle nye steder, og de gamle steder har vi nyt at være på, og se gamle ansigter og nye ansigter. Det er jo altid dejligt at komme rundt på den måde. Det er virkelig rigtig fedt, og folk har taget rigtig godt imod det. Både band og banden er allerede booket rigtig mange steder næste år. Skæbne nat. Indtil da. Det vil jeg godt have lov at takke de folk, der har fundet frem til lige nu til vores koncert. Der er meget at vælge imellem, ikke? Og det er dejligt, og det har været et dejligt publikum, både på rockscenen og med trioen. Så det er vi naturligvis taknemmelige for, at de gider at høre os. Kør lidt på Twitter med en jysk konditor. Susi giver en indre ord. Sidder på en strand og leger med sand. Synes jeg er forelsket, eller også er det halsbrand. Den nye plade Godt Nyt har solgt guld og er godt på vej mod platin. Kig ind på hjemmesiden og på Facebook. Vi ses.